Sådan fanger du din kvinde. Du skal bruge en hest og to pistoler. Velkommen til BrorTube. Hvis allerede du er subscribet, så velkommen tilbage, bror. Videoen i dag, den handler om, hvordan vi bliver til mænd, og helt konkret om fem ting, som vi kan lære af Kreta-manden. Så er der selvfølgelig en udfordring, og til sidst, så afslører jeg det hemmelige, vilde scoretrick, som kan ændre den måde, du fanger din kvinde på. Eller partner, eller hvem du har brug for at fange. Først og fremmest, subscribe til kanalen, hvis du synes, det er fedt det her. Og kommenter nedenunder, hvilken egenskab du synes er vigtigst hos en rigtig mand. Det kunne være så spændende at se på. Den første ting, som vi kan lære af Kreta-manden, det er frihed i hjertet. Kreta-manden har friheden i hjertet, og det har han, fordi i hundredvis af år, så har han kæmpet for sin frihed. Grunden til, at vi har noget at lære, det er, at jeg tror, at friheden og længsel efter frihed lever i hjertet på alle mænd. Altså, friheden i vores daglige liv kan jo være friheden til at bestemme over vores egen tid. Se noget Netflix, og spille pæk, og spise noget lækkert, og sådan noget der. Men jeg tror, at det kommer en dybere længsel nede. Dybest nede længselen efter at leve det liv, som vi ønsker at leve. Anden ting, som vi kan lære af Kreta-manden, og det er parathed. Og hvad fanden betyder parathed? Her på Kreta, der betyder det parat til at kæmpe for friheden. Fordi Kreta-manden, lad mig fortælle dig, hvordan han ser ud. Sorte støvler, armybukser, sort t-shirt, klædt på til at kæmpe for deres frihed. Og det mærker man hos dem. Det handler ingenting om krig og kamp og våben og hvad man synes om det. Det handler om, at vi er parate til at kæmpe vores egen kamp, møde vores egne udfordringer, at skabe det liv, som vi har brug for at have. Den tredje ting ud af de fem ting, som vi kan lære af Kreta-manden, det er det, jeg kalder basisuddannelsen. Uddannelsesniveauet er ikke det samme på Kreta, som det er i Danmark, men Kreta-manden, han er basisuddannet i to ting. Han kan bygge et hus, og han kan fikse en bil. Det stiller dem rigtig godt. Uanset hvad der sker og hvad for nogle kriser der er, så har de nogle grundlæggende egenskaber med sig, som gør, at de kan skabe et liv. Det er det spørgsmål, jeg synes er spændende. Hvad gør vi? Er vi i stand til at leve et liv, hvis alting det lige pludselig falder? Et sted at starte, synes jeg for eksempel, det handler om camping. Kan vi pakke en rygsæk, sådan så vi kan være 2 uger ude i en skov? Kan vi sætte en lejr op, så det holder tørt, og så vi har vand at drikke og mad at spise? Kan vi klare sådan grundlæggende? Det er super gode øvelser, tror jeg, at gøre. Og derfor, det var den tredje ting, basisuddannelse. Vi kommer lige fra camping her og bliver i naturen, fordi den fjerde ting, det er Kreta-manden. Elsker naturen. Han sætter pris på naturen, og nedenunder det, og dybere end det, så sætter han pris på sit liv. Jeg kan fortælle dig, det er sket flere gange, mens jeg har været her på Kreta. Jeg møder en mand, som står og kigger ud over sit land, og han siger, I live in paradise. Og Kreta, det er fantastisk. Det er meget smukt og frodigt. Men vigtigst af alt, så handler det om at se paradis i sit eget liv, og se magien og miraklet i hverdagen i sit eget liv. Skabe det paradis, som vi har brug for, som vi ønsker os. Så mit paradis lige nu, det er her på Kreta, hvor der bare er lækkert. Men på et tidspunkt, så bliver det Danmark. Så er det der, arbejdet er. Så er det der, vi kan gå ud og lave nogle ting, brødre sammen. Begå nogle fejl og lære en masse nyt. Den femte ting er dans. Kreta-manden kan danse. Og lad mig fortælle dig, hvordan det foregår. Når der er fest i landsbyen, og på landsbytorvet alle samles og spiser under det store platantræ osv., så i begyndelsen af aftenen, så er kvinderne op at danse. De danser sådan folkedans, de holder om hinanden og drejer rundt. Senere på aftenen, så trækker kvinderne sig tilbage, og det er helt mørkt nu. Der er kun lys på pladsen, og så kommer mændene ud. Så træder de ned, kigger ned, holder om hinanden, danser en dans. Og den måde, det foregår på, det er vildt. Det er ned i knæ, springe op, kraftfuldt vises styrken og dansen og broderskabet derude og alt det der. Der er så meget dans, så for mænd, så kan det være en enormt kraftfuld ting. Og det her, det fører os direkte videre til udfordringen i denne her uge.
udfordringen, som er dans. Og det er lige præcis nu, hvor gerne, lige når du er færdig med at se den her video, find et track, et eller andet, som taler til dig lige nu. Og det kan både være et eller andet warrior drum, hvor du kan stå og trampe og mærke kraften i din egen krop og bevæge dig sammen med musikken. Eller det kan være et popnummer eller et eller andet, hvor du bare giver den gas. Det er vigtigt, det der med at kunne danse og kunne fejre. Og det er den sidste ting, vi kan lære af Kreatamanden. Jeg lovede, at jeg ville afsløre det bedste scoretrick, som er den hemmelige sjette ting, vi kan lære af Kreatamanden. Og det er scoretricket, sådan fanger du din kvinde. Lad mig fortælle dig, hvad du skal bruge. Du skal bruge en hest og to pistoler. Så fungerer det på den her måde. Du hopper op på hesten, skyder op i luften, rider ind igennem porten til huset, hvor din kvinde bor sammen med sin familie. Så skyder du i luften en gang til, snupper kvinden op på hesten og rider ud og hjem til dig selv. Og nu har du kvinden, så gifter du dig med hende, og så må hendes far og mor bare æde den. Det er sådan, man gør. Det er i hvert fald sådan, man gjorde. Men det, jeg faktisk er blevet overrasket over, det er at høre, at traditionen ikke er helt død. Det kan godt være, at der ikke er hester, jeg ved ikke, om der er pistoler mere. Men den her idé om, at man tager hjem og snupper kvinden og tager hende med hjem. Og lad mig lige sige, kvinden er med på den. Hun vil gerne snuppes. Så hvor meget scoretrick det er, I don't know, hvor meget vi kan bruge det i Danmark. Det er vigtigt, at hun er med på den. I hvert fald, det er min mening. Men det var det sidste input her fra denne her video om Kreatamand. Tak for i dag, bror. Det var en spændende, anderledes video. Jeg håber, du vil subscribe til kanalen, hvis du kunne lide det her. Like videoen, og så smid den kommentar dernede under om, hvad du synes er den vigtigste egenskab hos en rigtig mand. Vi ses derude, bror. Hej.